audition. Christian Holm Jonsen til rollen som Mogens. Hej Christian. Nå, hej. Dejligt at se dig. Tak. Ja, det er audition på rollen Mogens. En stor rolle. Det har jeg hørt. Ja. Så det kræver. Så jeg skal bare kunne sådan lidt... kunne sige en masse med mit ansigt og altså sådan og krop. Ja, og krop. Så er jeg bange, så er jeg opmærksom, så er jeg glad, så jeg alt sådan nogle ting skal jeg kunne. Vi skal jo finde ud af at balancere rollen, så... Klart. Så... Balance, det kan jeg også. Eller bare læse om. Og så... bortset fra, at jeg er ikke så glad for højder. Du har skrevet nogle specielle færdigheder, at du kan tale, hvad der står på volapyk eller flyd og sprog eller sådan lignende. Ja, kronolog. Hvad for noget? Ja, det kan jeg tage et papir her. Kan jeg tage det her? Jeg kan tage et hørt med det. Så kan jeg forstå og lægge det papir. Så kan jeg forstå det. Åh, det kan jeg bare mægge, for der kan jeg få. Så kan jeg lige det, så kan jeg bare lægge det. Åh, lille min børn. Det tror jeg ikke, vi skal bruge. Nej, det tænker jeg også.